Så I kan lære os lidt bedre at kende. Og det første spørgsmål er blush eller bronzer? Bronzer. Ja, jeg vil også sige bronzer. Lipgloss eller læbestift? Læbestift. Det vil jeg også sige. Eyeliner eller mascara? Mascara. Jeg vil sige eyeliner. Foundation eller concealer? Concealer. Neutrale eller farverige øjenskygger? Neutrale. Ja, det vil jeg også sige. Presset eller løse øjenskygger? Presset. Og børster eller svampe? Børster. Og negle, OPI eller China Glaze? OPI, helt klart. Lange eller korte negle? Normale. Ja, jeg har også taget en mellemting. Kunstig eller naturlig negle? Naturlige. Lyse eller mørke farver? Det er sådan lidt forskelligt. Det kommer på, hvad man skal. Ja, om det er vinter eller sommer, så det også. Ja. Så er det krop, parfume eller body splash? Parfume. Lotion eller body butter? Det varierer lidt for mig. Af mig er det nok body butter. Ja. Body wash eller sæbe? Body wash. Ja, også body wash for mig. Og så nu kommer vi til mode. Jeans eller joggingbukser? Jeans. Lange eller kortærmede bluser? Kortærmede. Ja. Kjoler eller nederdele? Kjoler. Nederdele. Nå. Striber eller tern? Striber nok, men tern til skjorter og striber til kjoler. Præcis. Klipklapper eller sandaler? Sandaler. Ja, det vil jeg også sige. Og tørklæder eller hatte? Jeg synes, at hatte er sejest, men jeg bruger selv tørklæder mere end hatte. Ja, sådan, jeg bruger mest tørklæder. Ørestikker eller lange øreringe? Ørestikker. Halskæde eller armbånd? Jeg vil sige halskæde, så det er lidt svært. Armbånd. Og højhælede eller flade sko, så vil jeg sige flade sko. Ja, det vil jeg også. Og jakke eller hættetrøje? Jakke. Abercrombie eller Hollister? Abercrombie. Ja, vi har heller ikke Hollister i Danmark. Nej. Så er det hår. Krøllet eller glat hår? Glat. Jeg har altid haft glat, så jeg siger glat. Jeg ved det ikke, faktisk. Knold eller hestehale? Knold. Ja, helt klart knold. Hårnål eller spænder? Hårnål. Ja. Selvom jeg faktisk lige er begyndt at gå med det, men ja. Hårspray eller gelé? Hårspray, selvom jeg ikke bruger så mange, eller selvom jeg ikke bruger noget af det. Ja, sådan har jeg det også. Langt eller kort hår? Langt. Lyst eller mørkt? Lyst. Ja, lyst. Skråt eller lige pænt hår? Lige, men jeg skal ikke have nogen af delene. Også lige med mig, altså lige nu har jeg ikke noget, men når jeg har, så er det lige. Løst eller opsat hår? Jeg ved ikke. Det varierer meget fra dag til dag. Ja, og så er der random spørgsmål. Er det regn eller solskin? Regn er hyggeligst. Men i solskin, så kan man lave mere at være udenfor. Ja, præcis. Så jeg vil sige solskin. Ja. Og sommer eller vinter? Vinter. Den danske sommer. Ja, præcis. Efterår eller forår? Forår. Ja, forår. Chokolade eller vanilje? Chokolade. Vanilje. Okay, vi håber, det var noget for jer, og ja. Ja, at I føler, at jeg lærte det for at kende. Ja. Peace out. Og det var alt for denne gang. Ja. Hej. Oh my god.